Jeg skal tale lidt om etik, moral og etik. Jeg lige til at starte med, hvad jeg bare siger, at det så moral. Et moralsk valg kan for eksempel være, at man vil gøre noget, men så skal man lige overveje, om det man gør egentlig påvirker andre. Altså er det et godt valg? Altså vil du slå en person ned? Vil det være en god idé? Det kan godt være, at det ikke påvirker dig, at du slår en person ned, men du går faktisk ind og ødelægger en anden persons liv. For eksempel at slå ihjel. Er det en god idé? Eller for eksempel kan man en tyv stjæler for eksempel. Men det kan godt være, at de ikke tænker over de konsekvenser, det har for den person, de har stjålet fra, og de vil ikke engang overveje det, fordi at de tænker, at det vil aldrig ske for dem, så hvorfor skulle de bekymre sig over det? Så der er nogle moralske valg, og nogle moralske ting, det valg, de er jo sådan der sat ud fra de normer og de værdier, man er vokset op med i et samfund, kan for eksempel, i Mellemøsten vil det for eksempel være normalt at blive gift som 14-årig, hvor at i Danmark vil vi anse det som moralsk forkert, for det gør man ikke herhen. Så det kommer også an på, om det er noget, som er bestemt i den måde, man lever på, som traditioner og de værdier, man har. Men nu skal jeg snakke om noget, der hedder normativ etik, og det betyder, at det er nogle filosofiske overvejelser og begrundelser af moralske handlinger og normer for, hvordan man bør handle og ikke bør handle. Normativ etik er ligesom forskrivende, det vil sige, at den anviser altså, hvilke moralske normer, der bør følges, og hvilke handlinger, der burde udføres og ikke udføres. Normativ etik skal begrunde de moralske handlinger og vurderinger ved at henvise til deres værdigrundlag. Så er der noget, der hedder metaetik, og det er så filosofiske overvejelser over, hvad etik er, og hvad det ikke er. Og det beskæftiger sig med etikkens værdigrundlag. Metaetikken undersøger, hvilken status etikken har, hvorfor er etikken forpligtende, med hvilken ret stiller etikken sin krav, og hvad er de etiske krav? Er det en eller anden ubetinget gyldighed, eller er de i sidste ende relativt til bestemte kulturer, eller måske endda individuel smag og behag, som man kan sige. Og det er også, der er også en overvejelse over, hvad etik er, og hvad er etikkens værdigrundlag og metoden, og hvad er betingelserne for etisk samtale og argumentation, og etisk udsagns gyldighed og sandhedsværdien også. Og i normative teorier er en anden metode, hvor man søger at finde frem til, hvad rigtig moral er, altså hvilke handlinger, der er rigtige, og hvilke, der er forkerte. Det, der kendetegner de normative etiske filosofer, er derfor det, at de forsøger at finde frem til præcis, hvordan mennesker bør handle, sådan at det er i overensstemmelse med overordnede etiske grundregler. Så har vi noget, der hedder kognitivisme og non-kognitivisme. Jeg kan ikke lige udtale det rigtigt, men det skulle jeg lige tale lidt om. Der er en af dem, der hedder etisk kognitivisme, og etisk kognitivister har den opfattelse, at moralske vurderinger afspejler særlige moralske kendsgerninger, som kan være sande eller falske. De moralske vurderinger kan være udtryk for erkendelse, og altså have erkendelsesmæssig mening. Det er muligt at begrunde moralske vurderinger ud fra erkendelsen af kendsgerninger, der ikke indeholder moralske vurderinger. Altså man kan slutte fra, hvordan noget er til, hvordan noget bør være. Etisk kognitivisme er knyttet med naturalisten, som også er bygget på fejlslutninger. Så er der det, der så hedder non-kognitivisme, og de etiske non-kognitivister har en opfattelse af etiske vurderinger overhovedet ikke har til formål at hævde, at noget er sandt eller falsk.
etiske vurderinger har ifølge flere af disse filosofer alene til formål at udtrykke holdninger og følelser, eller at påvirke andre med ens egne holdninger. Så det.